Vi er Sandra, Oliver og Signe. Vi vil gerne snakke lidt om romantikken, og så Adam Oehlenschlägers brev til Christiane Heger. Romantikken den foregik fra ca. 1800 til 1870. Naturalismen det var altså en stor del af romantikken, da både lyrik og kunsten blev påvirket i den forstand, at man så Gud i alting. Derudover så var Danmark gået statsbankrot, og befolkningen havde derfor ikke så mange penge. Danmark de var ikke særlig stolte over, hvordan krigen havde udviklet sig, og derfor så beskrev de verden som det mest vidunderlige sted. Man kan derfor næsten ikke finde nogen levn fra romantikken, som er beskrevet negativt. Præsentation af tekst. Titlen det er Adam Oehlenschläger, brev til Christiane Heger. Forfatteren det er så Adam Oehlenschläger, og genren er et brev. Adam Oehlenschläger blev født den 14. november i 1779 i København, og han døde den 20. januar 1850, og han var dansk guldalderdigter og forfatter af skuespil. Teksten er et brev fra Adam Oehlenschläger til hans forlovede Christiane Heger, og brevet blev skrevet i 1801. Adam han ville gerne vise sin kærlighed og sin længsel til sin forlovede Christiane Heger. Og Christiane hun var hos sine forældre over sommeren i 1801, altså kun et år efter de var blevet forlovet. Og Adam ville derfor godt vise, hvor meget han længtes efter sin nyforlovede. Derfor er temaet kærlighed og længsel i dette brev. Selve teksten er et brev, som blev sendt til Christiane, altså Adams forlovede, men som indeholder et digt. Digtet det består af 35 verslinjer, og der er et sted mellem 5 og 8 ord i hver verslinje. Der er ingen afsnit i digtet, og det gør det meget uoverskueligt, men det kan også måske være, at deres eget liv har været uoverskueligt, da de ikke har boet sammen eller set hinanden i et år, fordi de er flyttet fra hinanden. I digtet er der enderim, som fortsætter for hver verslinje, som fortsætter frem til verslinje 35, hvor der benyttes A, B, B, A-rim, som fortsætter frem til slutningen af digtet. Derudover er hele brevet opbygget kronologisk. Digtet det står i nutid, og teksten efter at det står i datid. Da Adam han starter brevet med et digt, hvor han fortæller om fortiden. Hele digtet er meget trist, og der er mindre gode ting, han kigger tilbage på. Og senere han i brevet stopper digtet, og han skriver som om han vil, som man kalder det, rigtige brev. Og her fortæller han Christiane om alle de ting, de skulle have oplevet og gjort sammen, og hvor godt de kunne have haft det, hvis de boede sammen, og hun ikke boede hos sine forældre. Adam omtaler sig selv i tredje person. Til sidst afslutter han brevet ved at fortælle Christiane, at hun ikke må vise brevet til andre. Fortælleren, det er jeg-fortæller, og det kan man se, at man kan se, det er en jeg-fortæller, fordi det er skrevet sådan af Adam selv og fra hans synsvinkel. Som vi tidligere har skrevet, så skriver han et brev, fordi han savner Christiane, og han vil gerne vise sin kærlighed til hende. Med hensyn til sprog, så er sproget meget beskrivende, og vi følger hele tiden med i, hvad der skal ske. Han starter med at skrive sådan meget sørgeligt, som om han er ked af det omkring alt det, der skal ske. Senere gennem brevet, så bliver det altså mere personligt, og han fortæller om, hvor meget han savner og elsker Christiane. Generelt så er digtet meget sådan følelsespræget. Derudover så er der også gjort brug af rigtig mange adjektiver og adverbier. Personer. Ja, i brevet hører vi om Adam og Christiane. Adam han er meget åben omkring sine følelser, og han lægger ikke skjul på, hvordan han har det. Allerede i de første 2 linjer, der åbner han op, hvor han siger, hvordan jeg lever excellent. Det vil sige, at jeg lever pinedød, skidt, miserabelt. Så han er ikke bange for at sige, hvordan han har det. Man finder ikke ud af, hvordan Christiane er i teksten, da det er jo et brev fra Adam til Christiane. Men Adam beskriver København som meget trist, hvorimod han beskriver der, hvor Christiane er, som er dyrehaven, som meget smukt. Og det kan jo så fortolkes som om, at Christiane har en smuk sjæl, eller i hvert fald, at han holder meget af hende. Bipersoner, der nævnes venner. Da man hører kort om deres venner, og Adam beskriver, hvordan deres grav vil se ud, og hvordan vennerne ligesom vil reagere på at se deres grav. I det her brev, der befinder Adam sig i København, som er lige efter krigen, så derfor beskriver han det også meget trist. Hvor at Christiane befinder sig i dyrehaven nord for København, hvor hun bor hos sine forældre, og Adam har beskrevet det meget smukt og med en masse natur, som man også brugt meget i romantikken. Fra linje 19 til 35 er der mange adjektiver, altså han beskriver naturen på en meget smuk og beskrivende måde,
Og han beskriver det højst sandsynligt smukkere, end det i virkeligheden er, da man ikke kunne lære, når romantikken pyntede meget på virkeligheden. Så er vi nået til budskaber, og budskabet, eller man kunne måske mere sige formålet med den her tekst, det er for Oehlenschläger at fortælle Christiane om hans store kærlighed til hende, men også samt den længsel, han har haft efter hende. Og han fortæller, hvorvidt at de skal være sammen for evigt. Perspektivering. Vi har valgt at perspektivere teksten til I Danmark er født, som ligesom brev til Christiane Heger handler om kærlighed. Men teksterne handler om 2 forskellige slags kærlighed. Den ene om kærligheden til en kvinde, og den anden om kærligheden til sit land, altså nationalromantik. Begge tekster er skrevet i romantikken, men har altså hvert sit betydningsfulde træk fra perioden. Begge tekster har karakteristiske træk fra romantikken, såsom den store naturkærlighed og panteisme, som er meget tydelig i begge tekster.